Og kommer selv ud med en masse skjold, det vi snakker om lige før. Han havde mere for eksempel 60 skjold i maven på hans foran, men så havde han fået lavet rejsøjlen igen. Men han står altså selv ved den der. 3 km til egen modfør. For at få mange kurer til egen mod, så Dyremann i den røde top, og det er en fange. Medfører for manden, der ligger på jorden til at snuble modstanderen henover ham.